Så jeg kom ind i rigtig god kontakt med mine følelser. Og det bruger jeg egentlig hver dag til at føle efter. Så har jeg været soldat i næsten 25 år. Gik civilt her i starten af 2017, marts måned. Og vise dem, at jeg er et helt almindeligt menneske, ligesom dem, som bare har oplevet noget andet, og egentlig kan bruge de ting aktivt. De ved godt alle sammen, at jeg har været soldat og udsendt, at jeg er udsendt til diverse steder. Ikke? Men ligesom vise dem, at det er rent faktisk nogle ressourcer, som jeg bruger, og som de også kan trække på, på mig som kollega. Jeg ser ligesom på det, at jeg bruger om de der voldsomme ting, som jeg oplevede også helt tilbage fra 90'erne på Balkan, men også fra Afghanistan. Jeg ser det mere som et fundament frem for, det må ikke blive sådan et mudderhul, der trækker mig ned og holder mig fast, men det må, jeg vil gerne have, at det skal være et fundament, som jeg ligesom kan komme videre fra. Jeg kan tåle ret meget. Selvom det er blevet et fyrord nu i ledelse med robuste medarbejdere, så vil jeg nok betegne mig selv som en forholdsvis robust medarbejder. Det har også gjort, at jeg er i rigtig god kontakt med mine følelser. Jeg har, i og med jeg gik ned psykisk, og jeg var i psykologbehandling og sådan noget, men hele de der psykologbehandlinger, det var meget selvreflektion, så jeg kom ind i rigtig god kontakt med mine følelser. Og det bruger jeg egentlig hver dag til at føle efter med mig selv, hvordan jeg har det, og også måske tænke meget over, hvad der er for nogle signaler, jeg udsender. Det er selvfølgelig noget, man tænker over, om man kan fortryde sin karrierevalg, og det er fortrydelse, nej, det, for det kan jeg jo ikke. Altså jo, selvfølgelig kan man fortryde. Men på den anden side, så er det også, jeg er jo summen af alle de oplevelser, jeg har haft igennem hele mit liv, helt fra min forholdsvis hård barndom, og så til de ting, jeg oplevede militæret, og til hvor jeg sidder nu. Det har bragt mig der, hvor jeg er nu. Og her, hvor jeg sidder nu i dag, jamen, der vil jeg ikke bytte for noget som helst. Hvis jeg skulle pege på en enkelt ting, der er min største bedrift til at lide, så må det være, at jeg stadigvæk er gift med min kone og min samme kvinde. Ikke? Fordi det har godt nok været nogle udfordringer, også i forbindelse med de her udsendelser.